fandt jeg jer. Jeg hedder Simon. Jeg går på Burbjergskolen, og jeg har lavet en GeoKids-maske. Man har faktisk malet det fuldstændig, ligesom man har lyst til. Prøv at komme tættere på mig. Jeg har ikke set det der med mammut. Se, der er en død mammut der. Ja. Det er ikke den.